Og så skal det handle om, at i Svendborg Kommune vil man gerne hylde det lokale kultur-, idræts- og foreningsliv. Der er kulturpriser, der er idrætspriser, og så er der også spejderpriser. Det er det, nu skal handle om. Jeg har fået besøg her i studiet af Birgitte Skriver, der er kulturkonsulent i Svendborg, og Jens Myrup Thomsen, projektleder i Svendborg Kommune. Godmorgen og velkommen til begge to. Tak. Vi skal høre meget mere om, hvordan man kan sikre sig, at ens yndlingsfodboldstræner eller spejderleder eller så videre kommer med i det gode selskab. Men først skal I måske lige fortælle, at det her, det er jo virkelig en sammenslutning af sådan flere priser, der har været tidligere, som I for nogle år siden besluttede at stå sammen, simpelthen for, at det blev en større fest, ikke? Jo, det var det. Tidligere, kan man sige, der holdt sådan idrætten sin pris for sig, og kulturaktører holdt deres egen sådan prisfest, og spejder havde deres egen prisfest. Og så for et par år siden, så besluttede vi sådan ligesom at slå de priser sammen til sådan en stor fælles fejring, for ligesom at kunne, hvad skal man sige, skyde lidt mere krudt ind i hver fejring, og lave sådan et lidt større show, med lidt mere knald på, og sådan lidt mere opmærksomhed til vinderne. Ja. Sådan lidt, når vi andre slår fødselsdagen sammen med en god vinde, ikke? Det var der, vi i Rundbuehallen i 2019 havde et ordentligt brag af en prisuddeling. Birgitte, nu sidder du som kulturkonsulent. Hvorfor er det er vigtigt at hylde spejdersledere, idrætsfolk, foreningsfolk osv.? Altså, hvorfor er det, I holder den her fest? Jamen, det er fordi, der er så mange i Svendborg og i hele kommunen, der jo gør en enorm indsats året rundt, knokler for deres foreninger og for deres spejdergrupper. I kulturlivet er der jo masser af kulturaktører, kunstnere, der laver det, de brænder for, og det vil vi bare så gerne vise, at vi sætter pris på, vi anerkender det, og vi vil hylde de her sådan særlige indsatser. Og så har vi også nogle, altså lidt særligt, at vi gerne vil hylde de unge talenter, både inden for idræt og for kultur. Dem, der virkelig gør noget ved deres talent, dem har vi også nogle priser til. Noget af det, jeg synes er meget sjovt ved de her priser, det er jo det med, at nogle gange så ser man spejderleder eller foreningsfolk, der er blevet indstillet, som er vant til at være i kulissen, altså vant til at være altså vandbærende, dem, der får det hele til at virke, men det er ikke dem, der normalt er i rampelyset. Og man kan se, at de er nærmest utilpas, når det så for en gang skyld er dem, der kommer på scenen, ikke? Jo, og det er jo også, og det er jo lige præcis det handler om. Ikke fordi vi gerne vil gøre mutipas, men vi vil gerne anerkende det stykke arbejde, det også er. Fordi en ting er, at man, hvis det var en forening, så har man en bestyrelse, som sådan sidder og tegner de ordnede linjer. Man har måske træneren fra førsteholdet, der tit, altså hvis det er sådan af fodboldklubberne rundt i Svendborg Kommune, så kan der godt stå lidt i lokalsporten om, at nu var der det hold, der vandt osv. Og så får de lidt opmærksomhed på den front, ikke? Men der er jo også lige præcis, som du siger, den ham, der henter vandet, eller hende, der vasker tøjet, der har maden klar inde i klubhuset, eller hvad det nu måtte være, som jo er en lige så stor, hvad skal man sige, del af projektet for at få hjulene til at dreje rundt. Og det er også vigtigt, at de ligesom bliver anerkendt. Og det er ikke altid, de selv er klar over, hvor meget de egentlig betyder for klubben. Og det er jo lidt det, som man kan sige, at de her priser forhåbentlig skal med til at sætte fokus på. Og der er faktisk også særligt i år en ny pris, som jeg synes, det er lige, vi skal introducere. Den kommer vi til lige om lidt. Vi skal jo også tale lidt mere om, hvordan man er med til at bestemme, hvem der er, der kommer med i det gode felt. Men først skal vi lige have lidt mere om god morgenmusik. Nu er det nemlig selskab med danske Erika Jane og nummeret Strangers in the Night. Og så er det altså her til morgen, det handler om den store prisfest, der løber af stablen. Det er den 15. januar i Svendborg Kommune, der bliver mulighed for at være med til at hylde de mange, der gør en rigtig fin indsats. Et nyt skud på stammen, det er Folkeoplysningsudvalgets pris, det der hedder Årets Frivillig Pris. Hvorfor har I valgt at introducere den nu her? Jamen, det er sådan en ny pris, der også er lidt tænkt til at gå lidt på tværs. Og det er ikke sådan en pris, der har fokus på, nu snakker vi før om fodboldtræneren, der står først for os videre, eller kulturpersonligheden, men sådan dem, der arbejder i kulissen. Og det er sådan, meningen med den er, at den skal gives til en gruppe af mennesker, eller et medlem i en folkeoplysningsforening eller en aftenskole, som gør et ekstra stykke arbejde. Det kan være ham, der år efter år går og kridter banen op ude i Hæslær, eller hvad det nu kan være. Altså løfter den der, hvad skal man sige, opgave, som vi snakker om, der bare får hjulene til at køre rundt på foreningen, eller på et eller andet kulturevent, som er gentagende, eller hvad det nu måtte være. Ja. Så for ligesom også at hylde dem, som bidrager frivilligt, men som ikke nødvendigvis, hvad skal man sige, er lige altså forrest i skudlinjen i forhold til, hvad det er for en aktivitet, de er en del af. I har jo lavet rammerne, kan man sige. Der er sat et system op, der er planlagt en fest. Men det er altså dig, der er med til at bestemme, hvem det er, vi skal i første omgang stemme om. Nu skal det endelig handle om kåringerne. Og her er det jo altså ideen, at man nominerer sin spejderleder, sin idrætstræner, nogen, der gør noget rigtig godt for en i hverdagen, og som man kan se med til at løfte en stor opgave i kulturen, ikke?
Jo, og det kan være, altså, det kan være, at man er nabo til, til en frivillig spejderleder. Det kan være, at man har et barn på, på et hold, eller hvad det nu kan være, og man synes, at træneren gør det godt. Det kan også være, at man har haft en super god kulturoplevelse, været i teateret, synes, at der er en lokal forfatter, der bare skriver nogle fantastiske bøger, eller en kunstner, der har lavet udstillinger og sådan noget. Det er hele vejen rundt. Men det er altså ikke noget, man skal gå og putte lang tid med, fordi der er åbent for indstillinger nu, og så er det altså den 15. november, det er allersidste dag for indstillet. Og det foregår inde på Svendborg Kommunes hjemmeside, der er jo valg, så der er lidt travlt for tiden. Hvis man lige bliver hængende sådan nede i bunden og ser, at der er forskellige slides, der kører, så er det altså til at finde. Og senere kommer der også et link på Diablos Facebook-side, hvor du kan gå direkte ind og være med til at kåre. Men et er jo kåringen. Nu skal vi nemlig tale om selve forløbet, fordi der er jo et stykke til, man nominerer nogen, og så til de faktisk ender med at vinde en af priserne. Men allerførst er det musik fra The Weeknd. Her er Take My Breath. Klokken er blevet 17 minutter over 9. Her til morgen, der handler det om din mulighed for at være med til at bestemme, hvem der skal kåres den 15. januar, når der er den store prisfest, det kommer til at foregå ude i Aalrup øvrigt. Og det er jo noget af en proces, man skal igennem, og sådan skal det også være, så vi finder de helt rigtige til priserne. Det hele starter med, det er jo altså, du og jeg går ind på Svendborg Kommunes hjemmeside, og så nominerer nogen, som vi synes passer ind i kategorien, måske spejderleder, eller foreningsleder, eller idrætsleder. Men derefter så er det en fagjury, der tager over, ikke? Og hvordan foregår det så? Jamen det foregår, at vi som sagt har alle de her indstillinger, vi har modtaget, og dem af dem kommer vi så til at drøfte i fire fagjurer inden for frivilligprisen, som er folkeoplysningens fagjury, og så er der for idrætsprisen, det er priserne, det er SIS, og spejdernes sammenslutning BUS, de har også en fagjury, og så er der kulturen, som har en sådan en tværgående jury på tværs af teater med VU-teateret, Baggårdsteateret, biblioteket og musikudvalg og andre repræsentanter, som sidder og kigger på alle de her dejlige indstillinger, og så finder de tre nominerede til hver pris. Men det er jo kun halvdelen af processen, fordi så er man kommet med, kan man sige, i det gode selskab, men så er det jo altså, at bedømmelsesudvalget træder ind, og det er lidt interessant, fordi der er det jo ikke kun spejderne, der tager stilling til spejderpriserne. Det er sådan mere allround på tværs, ikke? Jo, det, altså vi kalder det sådan en, hvad skal man sige, en beslutningsjury. Og der sidder et par politikere med fra Kultur- og Fritidsudvalget, og så sidder der repræsentanter fra de her udvalg, som Birgitte lige nævnte. Og det er for ligesom at sikre, at hvad skal man sige, det er ikke kun idrætten, der kigger på idrætten, eller kun kulturen, der kigger på kulturen, men at man også har de andre, hvad skal man sige, fagområder, hvis man kan kalde dem det, ikke? Der sådan er med til at vurdere og sige, okay, det, den profil der, eller den her forening, er rigtig spændende, det synes vi skal vinde. Fordi idræt har måske også et perspektiv på idrætten selv, hvor kulturen måske kan se nogle helt andre værdier af den indstilling, vi har modtaget. Så det er for ligesom at sikre, at det er faktisk en, hvad skal man sige, selvfølgelig er det jo få repræsentanter, hvis vi sådan skal skalere det op, ikke? Men at vi sådan får hele kulturen, hele spejderlivet og hele det frivillige område til at kigge på alle priserne. Vi får noget bredde på, og det giver nogle rigtig gode snakke i den her beslutningsjury. Og noget af det, vi har talt om her på redaktionen nogle gange i forbindelse med priserne, det er jo, at selvfølgelig er der én person, der kommer op på scenen og får hyldesten, men det er jo samtidig også en anerkendelse af hele spejdertruppen eller idrætsklubben eller hvad det nu måtte være. Så der er rigtig god grund til at få nomineret dem, du ser op til. Og det foregår altså inde på Svendborg Kommunes hjemmeside. Der er deadline den 15. november, så får det heller gjort i dag end i morgen. Og som sagt, så er der altså lidt travlt på kommunens hjemmeside på grund af valget. Så giv dig lige lidt tid, så find, men det ligger der altså. Du skal bare lige finde det rigtige link, og så kommer også til at ligge i vores Facebook-opslag her lidt senere. Og så tænker jeg, I jo bare sidder og venter spændt på den nomineringen, der kommer. Kom med nogle indstillinger. Ja, altså vi har fået det, ikke det, men vi vil gerne flere, fordi jo flere, jo bedre, så vi får et kvalificeret felt, ikke, og kan vælge nogen fra. Og der er simpelthen så meget, som vi kan anerkende og hylde i den her kommune, så jeg ved godt, der har måske været corona, der kan have gjort sit til, at man lige skal have løbet det hele i gang igen. Ja. Men selv under corona har der virkelig også været nogen, der har gjort noget. Det er måske især faktisk, ikke? Jo, særlig indsats for at holde gang i det hele. Og så er det altså den 15. januar i Aalrup i koncerten, at der bliver mulighed for at komme til selve prisfesten. Det skal vi nok fortælle mere om senere. Nu vil jeg bare krydse fingre for, at I får en masse gode nomineringer. Tak fordi I kom. Tak for det. Vi elsker hele Sydfyn. Diablo.